få monteret over knallerter, da vi kan komme afsted. Det blev jo ingen motorcykeltur i år, på grund af det skide corona. Så blev vi enige om, at vi skulle have en tur på Bornholm med vores gamle knaller, der vi har fået støv af. Så var vi ved at få læse. Så vil vi køre i morgen eftermiddag. Og vi skal med færge i Køge klokken 12:30 søndag nat. Så er de lukket forsvarligt ind til natten. Så vi ikke har nogen, der kan lige stikke af med det hele. Så er vi klar til afgang. Så går det mod Holstebro, Herning. Og så helst over Fyn og Sjælland. Og så tager vi lige den første stop her. Vi er nået i Struer. Vi har lige en, der skal have noget tobak en gang imellem. Så er de fire musketerer godt på vej. Ja, de sidder nemlig her. Og VG, han kører stærkt. Ja. Så ender vi snart op på Bro. Med Lillebælt. Så tager vi lige en kop kaffe her på en lille rasteplads her lige på den anden side af Lillebæltsbro. Kaffe er tiltrængt. Så skal vi lige have noget aftensmad. Nu er vi jo snart på Sjælland, så vi skal kan stå lidt imod. Så er klokken 8, og vores maver lige er blevet fyldt. 21 grader, lige perfekt. Ja, jeg tror det er. Den smukke Storebæltsbro. I fjerne. Ja, vi er lige ankommet rigtig god tid, så der er ikke lukket op nu ind til færge. Det er der også andre, der har. Men klokken 9:30 skulle de lukke op, snakker de om. Så er vi ved at se, om vi kan komme ind på pladsen. Det går godt nok noget langsomt, det må man sige. Men jeg har håb for at ud. Ja, det er vi i gang i her, Jeg er nede der, hvor en mand er omkring. Så
Her er det kaffetid. Endelig. Hun kom bare fuldstændig glemt. Det kunne også være jord. Så trak hun ind, og så røg hun ud i nødspor, og så kom hun der. Det var jo der kom over. Så det var der. Det er kaffe. Det er nemmere ikke. 10 er klokken. 10. 10 minutter over 10. Vi holder plejen. 20 grader varm. 19 grader. Det er fint. Så går det ombord. 10 er klokken, den er 11:30 nu. Så er vi da godt på vej. Jamen, det går jo lige så fint. Tror du, vi skal helt ud i det frie, eller ikke? Der skal vi sgu helt tage sand af en mad. Det er jo rustet, vi går derovre. Så er klokken 17:45. Tidlig morgen. Og vi er landet på Bornholm. Så er vi ankommet til vores luksusvilla. Herude. I Hasle hytteby. Der er godt nok lige en par hytter hernede af. Vi skal lige have en rundvisning her. I den her kæmpe villa. Der er knaldet herude, og inden du vil til at sove på her. Og så er der lige fire lokummer her, så har der lige slaffen til mig. Så har vi fået en lille lur, nogen på den sejltur. Så nu vil vi prøve at se, om vi kan få læsset af. Så er vi ude at få dem hjem. Her vi kan få dem hen til hyt. Så blev der skrumsteret ind i det lille hjem. Så blev der lagt på seng. Det blev lige så fint. Tror I, vi kan sove i nat? Kommer an på, hvor meget du snorker. Det kommer an på, at snorkermaskinen, om den går i gang, eller hvad? Ja. Men nu ligger vi jo heldigvis langt fra hinanden. Ja. Så går vi lige klar til den første lille tur i dag. Dagens tur her i dag, der er regnet ud med, at vi kører her igen her fra Hasle. Og vi vil en tur op og se, hvor var det hed, det museum, vi snakker om? Nå, det er den der tekniske. Teknisk museum, ja, som ligger her omkring. Og derfra har vi snakket om, at vi vil en tur op og se Hammershus. Og så øst tilbage igen. Det skal bare være sådan en lidt mindre tur i dag. Det var planen. Selfie. Dagens middag. Vi er i den sunde ende her de sidste par dage. Det kan lige gå. Ja.
Det er Bornholms Tekniske Museum, vi skal ind og prøve at kigge på. Ja, det er det, der hedder en gammel smedeværksted, det her. Det er jo det, vi kan huske fra dengang, vi var helt kanal. Den ene har været tyveknægt. Den der, den kan man jo også huske. Den er 64 deroppe, ja. Hold da ikke kæft, mand. Der er også sket lidt for den her gang, så til ude af fladskærm i dag. Så kan jeg huske, at de måtte trykke den der. Det er nyhedsbrøsten. En god gammel avis. Brugt en helt helvedes masse af... Det, ja, det er sådan noget bly, eller hvad? Jeg ved sgu ikke, hvad de bruger. Ja. Jamen ikke den der type, hvad de... Så hen til presse herovre. Mhm. Det ligger den der i. Sådan er ikke svært. Ja. Sådan en fin lille model. Det er lidt af en projekt, han er gang i ham der. Jeg har også lov at kigge på dem. Jeg synes, det er rigtig farven, den er der. Jeg har ikke noget mod, for det er utroligt, at det er her, hvor de sælger. Ja, ikke? Det er jo det, der var en holdklubber der, ikke? Fin havetrummel, den der. Det skal gå en værd havemand, der har. Så er jeg sikker på, at ujævnheder om i havet, det er jo ikke. Vi kunne lige sætte sådan en generator der på, hvor husstandsmølle derhjemme. Ja. Ja, så den anden, den trænger. Hvad skal vi egentlig med en robotplæneklipper, når den der, den er opfundet? Og så når man har en kone. Så må det være nok. Nå, så er du kørt. Det er også lige en spring for sådan en der. Og så til en ny Volvo gravmaskine i dag. Der er så lige en pæn udsigt her. Så jeg stivler op med at regne. Sjejse. Der er fangehul. Det er ikke yoga. Det er ikke yoga. Det er det, vi skal lige ud. Og sådan.
meget liter sodavand kan du drikke om dagen? Det ved jeg ikke. Hvad tror du? Det ved jeg ikke. Du fik lov? Det var også lidt varmende drak. Mellem 2 og 3 liter tynd øl. Så kommer vi hjem for den første dags tur. Med en lille bitte smule problemer. Lille smule? Med en Yamaha. To. Og ja, det var sådan set to Yamaha, der var bøvlet med. Det er simpelthen en benzinhan, der er ude. Han blev simpelthen bare ved at løbe, og så render han over. Så droner han hele tiden. Men han har heldigvis en ny han med. Og der er gået en kobling på den der over. Kan jeg bare lige hakke den en grund til? Eller koblingskabel, der skal lige skiftes. Så der sker en lille bitte smule. Mikromakker. Og det er bare kabel, der hopper af, Brian. Jamen, det du kan se her, det den er... Det er selv den der... Imellem. Ja, den er på jer der. Jeg prøver lige at se, om jeg... Nej, prøv at tage den af igen. Så er jeg ved at være dækket op til aften. Den står på den store gourmetret. Stik kylling og fløde kartofler. Så vi skulle hen i morgen. Hvor det hedder op Allinge. Det var Allinge, vi skulle op til. Allinge, og så den kommer rundt, lige efter Hammers hus. Ja, ja, forbi. Ja. Så kan vi tage den tur. Ja. Så så vi der i hvert fald var deroppe af, og så ja, tager vi. Så ser vi lige. Det gik sådan set fint nok i dag. Det var der bare et hals lige det vand der, eller at det lige regnede, vi skulle hjem. Ja. Okay. Så er klokken ved jo 9:30. Er det dagens sidste kop? Kop for kaffe, ja. Men nu skal jeg
Jeg har fod. Har fod? Det lugter jo også. Hvad er det? Er det så i morgen, vi skal have tabletter, eller er det...